Jeg har ikke sagt noget om, jeg ikke må bruge fødderne. Nej. Brug fødderne. Som om det er meget nemmere. Ej, skal vi ikke sige, hun må godt give slip på sine hænder, men hun må bare ikke bruge dem. Hun må ikke bruge hænderne. Ja, men hun må godt give slip på dem. Ja. Hvad laver hun nu? Hun putter den op igennem den, og ligger af armen eller hvad? Sofie, prøv at høre. Du må godt give slip på dine arme, du må bare ikke bruge dem.